Nu kommer den. Jamen, det var ved at samle flasker. Men den kommer. B52'eren. Typisk amerikanermotorer, der soder. Ja, man kan godt se, hvor den er henne. Det er der ingen tvivl om. Jeg behøver ingen radar. Nu kan jeg ikke huske, hvor mange motorer den er fra, hvilken årgang den er, men det er jeg sikker på, at Kim Zimmermann, han kan fortælle mig lige om 2 sekunder. I hvert fald 8 motorer. Ja, selvom man nok ikke tror det, så ved vi faktisk ikke alt. Men vi har sådan lidt en backup på telefonerne, på sms'en. Og Ja, vi har gode venner i området, og B52 fløj første gang i 1952 med 8 motorer. 8 rygende motorer, som vi ser her, der trækker den igennem lufthavet. Og grunden til, at der er 8, det er fordi, der ikke var plads til flere. Ja. Selv NASA har fløjet med dem og brugt dem til diverse testflyvninger.